Og Finn Halfdan Nielsen, du er nu med direkte deroppe fra Finland. Vi tager det her med våbenloven i Finland lige om lidt, men allerførst, der er gået et døgn nu. Er vi blevet bare lidt klogere på, hvad det egentlig var, der fik ham til at begå den her forfærdelige handling? Ja, en smule klogere er vi blevet. Efter skyderiet inde på skolen her bag mig, der rensede politiet mandens bopæl, som ligger bare 100 meter herfra. Her fandt de et afskedsbrev, hvor han kort fortæller, at han gjorde, som han gjorde, fordi han hadede menneskeheden. Det kom jo frem i går, at politiet jo faktisk havde ham inde til afhøring dagen før, altså i forgårs. Er vi så også blevet klogere på, hvad der fik dem til at lade ham gå igen med pistol? Ja, ifølge politiet, så den betjent, der afhørte manden for 2 dage siden, altså inden skyderiet fandt sted, så den betjent, han fandt ikke noget specielt mistænkeligt ved ham. Ganske vist lå der en video på internettet, hvor han rendte rundt ude på en skydebane her uden for byen og skød løs. Men det er der ikke i sig selv noget ulovligt i, specielt ikke, da manden havde en skydetilladelse. Men den forklaring fra politiet, den stiller mange borgere her i byen sig slet ikke tilfredse med, specielt ikke, når de ser billeder som dem her i avisen i dag. Manden herovre, det er den mand, der begik drabene i går på skolen inde bag ved mig. Manden her, det er den 18-årige skoleelev, der sidste år, i november sidste år, skød 8 i en by bare 100 km herfra. Ikke alene så er det samme fremgangsmåde, altså de lægger billeder ud på internettet. Noget tyder på, at gerningsmanden fra i går muligvis også har ladet sig inspirere af den 18-årige. Og da det så samtidig i dag er kommet frem, at de to muligvis kendte hinanden, måske endda, eller meget sandsynligt endda, har købt deres våben i samme butik, jamen så er det noget, der virkelig har fået folk op af stolene her i byen. Kort her til allersidst, Finn Halfdan. Det her med våbenloven deroppe, hvordan kører diskussionen omkring det her med, at det ser ud til at vrimle med skydevåben, både pistoler og geværer? Sagen her har naturligvis meget stor interesse fra politikerne og også fra regeringen. Det betyder også, at statsministeren i dag kom forbi og gav et kort pressemøde her i formiddags. Der sagde han, at det bliver sværere for de unge at købe våben fremover. Det sker i forbindelse med et EU-direktiv, og det betyder, at som det er i dag, der kan 15-årige købe våben, hvis de har deres forældres tilladelse. Fremover der bliver det bliver sat op til 18 år, men som statsministeren så også selv konstaterede, så er det jo tvivlsomt, om det egentlig vil have den store effekt, i og med at gerningsmanden, der begik drabene i går, han var altså 22 år. Tak til dig, Finn Halfdan Nielsen, med direkte fra Finland.